Kim Astrup Anders Skaarup, I står i jeres allerførste VM-finale på hjemmebane. Kan ord overhovedet beskrive, hvordan I har det lige nu? Jeg tror ikke engang, det er vigtigt at sige, om det er den første finale, eller det er på hjemmebane. Vi står i én VM-finale, og så alt det andet, det er fuldstændig vanvittig bonus til os. Altså, magisk. Komplet surrealistisk. Altså, wow. Ja. Kim, hvor klar er I til at blive taget imod af det her fuldstændig fantastiske publikum, der har jeg hele vejen i morgen? Det er vi sindssygt klar på. Jeg havde ikke lyst til at gå ud af hallen, men altså, der var nogen, der sagde, nu skal vi altså afsted. Vi ville stadig have været derinde, hvis det var, og bare stået og gejlet dem op, fordi de var så fede. Og jeg glæder mig ekstremt meget til at få endnu en kamp igen i morgen, og så er det en finale.